Nu har jeg været ude og teste det metalskydemål, som jeg har fået tilsendt fra Pamhule Jagt og Bugrej. Det er et, som der er beregnet til kaliber 22 LR, eller salonriffel. Men den skulle også kunne bruges til en 17 HMR. Jeg har dog ikke en 17 HMR, så det har jeg ikke kunne teste. Nu i dag vil jeg så prøve med min Weyraug HW77. Et dejligt luftgevær. Det er så kun i kaliber 4,5 mm. Stadigvæk et kraftigt luftgevær. Og præcist. Virkelig, virkelig lækkert. Men bare for at se, om den overhovedet kan få de der plader til at rokke sig. Og så kan man ligesom sammenligne også, hvor stor forskel der er i energi fra et kraftigt luftgevær til en salonrifle. Fordi der er noget mere vægt i forhold til sådan et lille hagl her. Det vejer lidt over 0,5 gram. Et almindeligt projektil til en salonrifle vejer 2,6 gram. Det er sådan standard. Har en lidt højere hastighed, lige omkring de 320-330 meter i sekundet, hvor den her ligger måske på 260-70. Jeg tror faktisk, der står 290 meter i sekundet i instruktionen, og det er alt efter selvfølgelig, hvor tung hagl man bruger. Men lad os prøve at se, og så tænker jeg, at jeg laver et par slow motion optagelser, og se, hvor meget de overhovedet, om luftgeværet overhovedet kan få den til at give sig. Og det her, det er fra 10 meters afstand. Inden jeg gør det, så vil jeg lige have nogle sikkerhedsbriller på. Hvis der skulle komme noget metal, nogle projektilstumper tilbage igen. Og så vil jeg lige have de her Sport Ear. Faktisk nogle ret smarte ørepropper. De er uden batteri eller noget som helst på en selskabsjagt med haglgeværet for eksempel. Der er det jo rigtig smart, at man har dem her ørene, og du lige kan give dem et tryk, hvis du lige skal tale med en, og du kan give dem et tryk igen. Og så er du fuld beskyttelse, så man ikke skal have ørepropper ind og ud. Eller gå med de der store høreværn på, som der godt kan være lidt trælsende hele dag. Men dem her vil jeg lige tage på, og mine skydebriller. Og så er vi klar.